nu skal jeg ned og købe noget til mig og min lillebror. Ja. Så ja. Det er bare hernede, faktisk. Lige hernede. Det er ret nemt. Så jeg bare gået. Det er faktisk ikke så langt. Okay, det her det vil jeg købe til mig, og det her det vil jeg købe til min lillebror. Så ja. Først vil jeg købe en til mig. Så gør det sådan. Så putter man den ned her i. Så køber jeg bare lige hurtigt min lille brus. Sådan, der kom bare sådan lidt. Nu fik jeg den her squishy med cola i, farvecola i, der er henne. Ja, den er ret skjort. Og klar. Er klar. Men ikke klar. Mm. Og den er min klar. Min far synes, den er klar. Ja. Og jeg synes også, den er klar. Ja, men vi ses. Nu, Gitta. Jeg har fået dyrene. Hej. Oh my god. Carl, vil du også? Oh my god. Gitta, smil. Kom her, Musse. Nej, du skal heller ikke. Wow, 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 wow.
kigger du herhen, ikke? Ida! Ida, kig herhen. Må han det give ned? Skal ikke være bange, skat. Det er mega flot. Skiden er mega flot. Det er lige sjovt, hvor ham der kan være ham. Det er varmt. Rigtig varmt her. Men der er også flot, fordi der er en statue og en hel masse forskellige slags farver og hus. Derfor er det så flot. Altid når der man er ude på en italiensk restaurant, så er der altid sådan her nogen. Og sådan her nogen. Så ser de sådan her ud, og de smager vildt godt. Det er sådan nogle brød, men bare hårdt. Okay, jeg får det her beskidte, og for at I ikke skal beskidte, og for at I skal være pæne, så skal I tage det her med på det her, så det ser meget flot ud. Og så der med en lille beskidte, så ja, vi ses. Okay, nu sejler vi hjem fra Venedig, nemlig, og det er dejligt, fordi at først er vi stået op i lang tid, men ja. Nu sejler vi hjem fra Venedig, og det bliver så dejligt. Og hvad er det, så ja, vi ses!